A falling star fell from your heart and landed my eyes. I screamed aloud. Jeg er rigtig spændt. Det er jeg. En lille smule nervøs. Der er ikke så meget, men det kommer nok. Men jeg er rigtig spændt, og det skal nok blive en dejlig dag. Det kan jeg ikke vide af.
Marianne, det er nok at vide,
hellig er Gud. Og lille dreng, du er elsket af Gud. Måske kender I de 3 ord fra dagligdagen. At være udvalgt, at være hellig, at være elsket. Kendt, at du blev på dit arbejde, ikke? Så kan det være, at din arbejdsgiver på et tidspunkt kaldte dig ind og sagde, ved du hvad, Kim, jeg har simpelthen en gård, der skal bestyres. Kim, jeg udvælger dig til at stå for den del af det. Så har du vidst, at det var en udmærkelse, det var en forfremmelse, det var noget. Og Marianne, jeg kunne forestille mig på sådan et advokatkontor, at arbejdsgiveren på et tidspunkt kalder en til sig og siger, Marianne, jeg har fået en stor opgave her. Jeg vil gerne have, at du helliger dig denne ene opgave. Så ved du også, at det er en vigtig ting, der er betroet dig, og at du er blevet udmærket med det. Altså i verden, der betyder de ord, at være udvalgt, at være hellige, det betyder noget ekstra. Og så her, der får ordene lige lidt mere betydning. Fordi der er det mere end en arbejdstime, der udvælger jer og helliger jer. Fordi, Marianne, når Gud i dag udvælger til, så bruger han dig som sit redskab. Og Kim, når Gud i dag helliger Marianne, så bruger han dig. Han sender dig til at hellige sig. Og omvendt selvfølgelig også. Og det kommer vel er det ene sted, hvor det kommer endnu mere til syne ind i ordene om jeres lille søn. Han er elsket af Gud. Og I to, som forældre, der er I redskaberne for en kærlighed, der er større end den, vi overhovedet på nogen måde kan forestille os. Vi sang salmen om al den ting, som Gud har gjort. Og egentlig kan man undre sig over, hvorfor man til et bryllup og til en barnedåb skal synge om brændenælder og synge om græs, der spirer på marken. Hvorfor man skal synge om fuglesang og stjerneskud og fisk på havets bund. Fra det gamle testamente læste jeg om, hvordan mennesket er blevet sat til at arbejde med fugle og kvæg og vilde dyr og krybdyr. Hvorfor skal vi høre om det? Ja, det skal vi, fordi når en kvinde og en mand udvælger og helliger sig hinanden, og når en mor og en far elsker deres lille barn, så bliver vi redskaber for Gud. Så bliver vi anbragt som en del af en sammenhæng, der er så meget større, end vi nogensinde kan forestille os. Fordi det er sådan, at konger, de kan ikke sætte blade på en brændenælde. Men i dag, der vil Gud sætte en lille dreng, en ung kvinde og en ung mand fast i Guds riges store sammenhæng. Han vil sætte Marianne og Kim og jeres lille søn fast som blade på livets træ. Der skal de vokse, der skal de blomstre, der skal I bære frugt. I Jesu navn. Amen. Nu vil vi fejre vielsen, og efter vielsen fejrer vi barnedåb. Barnedåben begynder med, at vi synger de 3 første verser, nummer 448, og barnedåben slutter med, at vi synger de 3 sidste vers af 448. Men først
vielsen. Men jeg vil bede jer to, Marianne og Kim, om at komme med op og stå foran kirkens alter. Tilskriver jeg dig, Kim Vanti. Vil du have Marianne Graves, som hos dig står til din ægte hustru? Vil du elske og ære hende og leve med hende, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer? Ja. Lige så tilskriver jeg dig, Marianne Graves. Vil du have Kim Vanting, som hos dig står til din ægte mand? Vil du elske og ære og leve med ham både i medgang og modgang, i hvad lykkefuld den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer? Så giv hinanden hånd af. Eftersom I forud har lovet hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer at være ægte folk, både for Gud og for mennesker. Amen. Og jeg vil bede jer. Lad os alle bede. Kære himmelske Far, giv denne brudgom og brud nåde, lykke og velsignelse, både til sjæl og læge. Giv dem at elske hinanden med trofast kærlighed og tjene dig oprigtigt i alle ting, så at de må leve som dine kære børn og engang samles hos dig i de evige boliger. Hør os i Jesu navn. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med jer. Amen. Nu må I gerne rejse jer og give hinanden disse ringe som et tegn på jeres kærlighed. Og I må gerne gå hen på jeres plads. Nu vil vi synge nummer 448, de 3 første vers før dåben, de 3 sidste vers efter dåben. Oh
er barnedåben, og jeg vil bede jer forældre og fadere om at komme herhen til døbefonden. Og så plejer jeg også at sige til jer børn, der er i kirke, at hvis I har lyst til at se, hvordan den lille dreng bliver døbt, så er I også velkomne til at komme med herhen til døbefonden. Ja, tak. Er barnet hjemmedøbt? Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os alle bede. Vi takker dig, himmelske Far, fordi du ved din enbårne søn har givet os den hellige dåb, hvor i du gør os til dine børn og skænker os Helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag noget mod dette barn, som vi bærer frem for dit åsyn. Indlem det i din menighed og bevar det i dit samfund, både her og hist. Lad os rejse os og høre, hvorledes vor Herre Jesus Kristus taler. Jesus siger, mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og søndens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Og det bar nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene truede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig, det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg ja, den der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, han kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi nu hjælpe dette barn til hans velsignelse ved at døbe det i faderens og søndens og Helligåndens navn. Modtag det hellige korsets tegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Benjamin vandt. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges, højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Benjamin vandt. Jeg døber dig i faderens
og Sønnens og Helligåndens navn. Amen. Den almægtige Gud og Herres Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden og skænket dig syndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu af og til evig tid. Hør os i Jesu navn. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, og magten og æren i evigt. Amen. Og så vil vi jer forældre og fader om at blive stående et øjeblik, og I må gerne sætte. Kære forældre, kære fader og kære familie, tillykke med den lille søn, den lille dreng. Og tillykke til dig med, at du nu har fået fortalt, Gud har udvalgt dig og helliger dig og elsker dig. Tillykke til jer med, at I har fået til opgave at være redskaber for Guds kærlighed, hans helligende kraft, hans udviklende kraft. Jeres opgave som forældre og fader er at sørge for, at Benjamin vokser op i en verden, hvor han vil møde tro og håb og kærlighed som noget man kan, en levende virkelighed, noget man kan tage og føle. Vis ham det på så alle de måder man kan. Og fortæl ham om troen og håbet og kærligheden. Lad ham høre om Gud i faderborg, i hjemmet, i skolen, i kirken. Der er mange måder, så man kan lade et lille barn møde Guds riges store sammenhæng på. Sådan at en lille knægt som Benjamin vil mærke, at også jeg er et barn af Guds rige, og at det er godt. Og så skal jeg til jer fader sige, at hvis det skulle ske, at hans forældre falder bort, inden han bliver voksen, ja, så er det opgaven for jer, så godt som I får mulighed for, at sørge for, at han lærer den kristne tro, det kristne håb, den kristne kærlighed at kende. Til denne opgave giver vi Gud jer alle, sin nåde og velsignelse. Fred være med jer alle. Amen. Så må I gerne gå hen på jeres pladser igen.
Herre Gud, himmelske Far, vi takker dig for dåben, vi takker dig for ægteskabet, og vi beder dig, vær med din nåde hos Marianne, Kim, der i dag har indgået ægteskab, og hos lille Benjamin, som nu er blevet døbt. Vi beder dig om, at du vil give din velsignelse til, at de alle kan leve i et liv båret af troen, håbet og kærligheden. Lad dem altid, også selvom de ikke bliver fri for prøvelser, lad dem så altid erfare din nådige hjælp. Giv dem over os alle at leve vort liv her på jorden i trofasthed, i ydmyghed og blive til evig tid salige ved din elskede søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligåndens enhed, en sand Gud fra evighed og til evighed. Amen. Og lad os rejse os for Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred.